lavt. Jeg er oppe på 12 nu. Det hele gik ned. Jeg havde danset hele natten og var bedre i syd. Jeg besluttede mig for at tage mine bukser af, for hvordan i alverden skulle det kunne gå galt. Men så stod hun der, da vi skulle til at gå, og kiggede på mig, som om jeg var en idiot. Jeg forstod hende ikke, hun forstod ikke mig, men hun bad mig tage mine bukser på og kigge sin vej. Hvordan kan det være, at det ikke er okay, at jeg går rundt uden bukser på? Hvordan kan det være, at de ikke kan forstå det? Så jeg bliver nødt til at råbe. Hey, hey, hallo, hvorfor har du brugt sig? Det var vi. Ærlighed var en dyd for os til evig tid. Til evig tid. Brødre blev vi, lovede hinanden troskab til evig tid, til evig tid, ja, ja. Yeah.